Hej alle sammen. Dette er en lille kort video om en ny YouTube kanal. Nej, jeg skal gerne på der. Og den hedder The Master Gaming. Nå. Ja, og det er primært mig. En der hedder The Stu 1, 2, 3, og så en der hedder Andreas Master 1. Og jeg hedder Nikolaj BM. Så er det på plads. Ja, men som sagt, det var bare en lille kort talevideo, og det her det så vores Minecraft skin. Min mus den lækker, nu er lige håndskyld og sådan der. Det her, det er mig. Der var det blå derovre. Det er mig. Og så er der det blå over nu. Det her, det er Andreas Master 1. Det her, det er The Stufe 1, 2, 3. Og sammen er vi The Master Gaming. Yep. Jeg tror ligger sådan der, så det ikke kommer til at gå den. Og sammen så er vi The Master Gaming, det har jeg lige sagt. Ja, normalt så ville der rigtigt have været nej, jeg taler bare lige nu, men normalt når vi så spiller, eller når vi så begynder at spille, så vil der komme en intro ind over. Men det gider jeg ikke til at skal på den over nu. Nå. Ja. Men som sagt, det var bare en lille kort video. Håber I kunne lide den. Og det vil primært nok være os to her, der kommer til at uploade video i starten, tror jeg. Ham her er lidt ny. Han har sin egen YouTube channel, som du kommer til at lægge i description. Og jeg har min egen YouTube kanal. Men jeg har kun lavet en video og overvejet set den. For det gik ret godt. Det var noget der hed Easy eller sådan noget. Jeg kunne prøve at finde det. Nå, men det havde jeg ikke. Nå, men vi ses. Det var bare en lille hurtigt kanaltrailer. Ja. Hej. Nej, egentlig ikke. Okay. Jeg kan lige hurtigt lave en... Nej, det bliver en anden video. Nå. Vi ses. YouTube.